Altså, jeg øver, sådan, hvis det er en rigtig hård skoledag, så kan det være 2 timer, men hvis det er ferie, og jeg har det rigtig godt, så kan det måske være 4-5 timer. Så det er virkelig alt afhængigt af, hvad det for en dag det er, og hvor meget kraft jeg har til det. Jeg bruger 4 timer til at øve klaver. Om dagen? Ja. Det gør den nok vildt. Og nu synger jeg ikke i operan mere, men jeg øver mig stadig rigtig meget til det her program, så det er sådan 15-20 timer om ugen lige nu. Jeg har også hørt, at hvis sanger lige synger for meget, så kan de godt få lidt ondt i halsen. Ja. Når jeg ikke danser ballet eller træner, så kan jeg godt lide at være derhjemme, slappe af i sofaen og sidde og se Netflix. Jeg plejer også godt at kunne lide at slappe af. Det er jo ret krævende med både skole og violin og musik. Jeg plejer at spille fodbold, eller så spiller jeg nogle gange FIFA, og så ser film eller sådan. Det er forskelligt. Faktisk nok det samme med mig. Min storebror går også til fodbold nogle gange. Så går jeg også op og spiller fodbold med ham. Vi har sådan en fodboldbane helt vildt tæt på os. Det er til skolen, så jeg bare kan løbe op på. Fedt. Nemt nok. Det er lidt ligegyldigt, om man vinder den her konkurrence eller ej. Man bliver selvfølgelig super glad, hvis man vinder, og det vil være super fedt, men det er jo ikke sådan, at konkurrencen er altafgørende for, hvad man gør bag sig. Nej. Jamen altså, jeg vinder, altså. Det er der ikke nogen tvivl om. Hvis jeg ikke vinder, så det kommer lidt an på, jeg vil gerne være fodboldspiller, så hvis jeg nu får en skade eller sådan noget, så kan det godt være, at jeg gerne vil være sanger, men til at starte med, så vil jeg give alt for at blive fodboldspiller. Og det er jo ikke sikkert, at jeg vinder, når bare for sjov. Nummer 3 armet, den vil jeg gerne spille på. det lyder så meget nemt et instrument. Jeg vil nok, altså noget jeg altid har fascineret, det er xylofon. Du ved, den der, det spillede David også på i anden, hvor han spillede American Beauty. Jeg har prøvet at spille klaver en gang, og det gik ikke særlig godt, så jeg stoppede med det. Men jeg tror, at violin efter at have set Villas, det kunne godt være. Jeg vil spille klarinet. Og det gør min mor. Vi alle 6 er blevet rigtig gode venner, og derfor er det så kedeligt at se, når en går ud, fordi så mister man ligesom en ven, ikke? Ja, det er virkelig ærgerligt. Altså, jeg bor jo i Randers, så jeg kan jo ikke på den måde besøge dig, men i studiet, der er lidt sjovt at hænge med dig. Ja, jeg synes sådan, vi alle sammen er blevet rigtig gode venner, og mange af os var også i Tivoli sammen i søndags. Så hvis I kommer backstage, så kan I gerne få en krammer af mig i hvert fald. Ja, også her. Nej. I må gerne få et af mig, men så skal jeg stemme på mig. Du må også få et af mig, men 100 kroner stykket, altså.